Mit navn er Claus Holm. Jeg er 51 år gammel, og så er jeg kok. Det har jeg været i over 35 år. Jeg bor på Sydfyn, og Sydfyn, det er paradis have. Det er her, hvor alle de fedeste lokale råvarer findes. Og sådan tænker vi alle sammen siger om det område, vi bor i. Det lokale område. Det handler om støt lokal, spis lokal, vær lokal. Det her, det er en kasse, jeg har købt i byens gårdbutik, som ligger i Svendborg. Det er en dejlig butik, hvor hun samler alle de lokale på Fyn, som har lyst til at sælge deres varer. Her får cirka 700 kroner, og her er mad til rigtig mange dage. Nu tager vi op, og så løber vi lige igennem. Her er der for eksempel dejlig, dejlig hakket oksekød fra Moslund. Jeg er tosset med det. Jeg kan godt lide pølser. Prøv lige at se her. Nogle lækre nogen, ikke? Og dem her, den kan man for eksempel bruge til en gang ævleflæsk, eller pølsemix, eller hvad man nu har lyst til. Vi kommer tilbage til det. Prøv lige at se der. Håndlavet lækker medister. Frilandsmedister. Jeg er tosset med det. Der var noget i kødet, ikke? Så er der hjemmelavet salami. Det kan man også bruge i en lille salat. Der er ost, prøv at se her. Håndæltet majbo, det er nok noget af det bedste ost, jeg nogensinde har smagt. Det er ondt, der fløjt med fræk. Lokale hvidløg. Lokale kartofler. Der er endnu mere ost. En fynbo. Det her, det kan jo bruges i salater. Man kan også bruge det til snack. Man kan bruge det til hvad som helst, ikke? Så er der lokal rød laks her. Kold rød laks. Prøv at se, det kan næsten ikke blive bedre. Og hvad har hun her? Rød lammelår. Det kan du lave en lille hurtig sandwich af, hvis du havde et stykke brød, men du kan også lave det en lækker lille salat. Jeg tror, det bliver godt. Så er der selvfølgelig kål. Masser lækker sprød savoykål. Kålrabier. Nej, hvor er det godt, ikke? Det her. Da Anne, hun solgte mig den, så sagde hun, det her, det er de bedste gulerødder, jeg nogensinde har smagt. Prøv lige se her. De er flækket, og de er fyldt med jord. Dem får vi noget godt ud af. Så er der rødløg. Og almindelig løg. Det her nedefra, alt sammen er lavet herfra. Jeg er vild med det. Æblemost, som du kan drikke. Men du kan også bruge det i alt mulige form for madlavning, i stedet for fond, det gør. Og kan du tåle det, så kan du montere hele balladen med smør. Forestil dig at få sådan en kohlrabi, der lige er vendt med noget æblemost. Der køres lige noget lækker setup ned i, monteret med smør. Tror du nok lige, at jeg slapper lidt af. Og så hvis jeg så starter stegt medister til. Er der et måltid der? Det tror jeg nok. Rapsolie, det er simpelthen, og det er over for Ærø. Det er det gyldne. Guld, der er det. Verdens bedste øl. Det er Svendborg Brygshus. Jeg elsker de to mennesker derovre. De laver verdens bedste øl. De laver det med kærlighed, de laver det med håndværk, og så laver det med stolthed. Og jeg kunne godt drikke med stiv i samtlige øl. Øl bruger jeg også i madlavning. Porer selvfølgelig. Prøv at se, hvor smukke de er. Prøv at se her. Så lidt violet grønkål. Det er sabrigt. Og her har vi jo til en gang stegt flæsk med ævler og kartofler, hvis man har lyst til det. Igen, lokal. Der er dejlig honning til at søde det hele med. Æble, gelé fra Avanakø. Jeg siger jer, det her det vil godt. Og der ligger der lige en lækker lille pølse igen til far dernede. Og hvad står der på den? Der står simpelthen, at det er for Gud med slagter. Og det er en af de her gode spejpølser for Herford kvæg. Da jeg boede i Schweiz, der lavede vi noget, der hedder Feuermannssalat. Og det var med salami. Folk de kom valgfartnede til. Det tror jeg, vi skal lave. Og hvis der er noget, der er godt, så er det sydfynske æbler. Jeg tror simpelthen, hvor herren engang han tænkte, der skal laves et æble. Det første æbletræ skal stå på Fyn, og de skal være gode. Og ved I hvad? Jeg kan kun sige ja tak. Det her det var en gennemgang af en lokal kasse. Der er så mange muligheder. Her er til 20-30 retter med. Fordi jeg er kok, så ser jeg lynhurtigt ind i. Det kan jeg bruge her, det kan jeg bruge der, det kan jeg bruge her, så kan jeg gøre det, så kan jeg gøre det, så kan jeg gøre det. Og det vil jeg selvfølgelig gerne vise på nogle små film. Men husk, spis lokal, støt lokal. Vi bliver så glade.